Øvelse 6, tema 5, anden semester, hvor vi tager højde for fejl i programmet. Og der skal vi bruge næsten alt, hvad vi har lært i den her dag. Filen bygger videre på 05 areal funktion, og vi skal teste for at identificere forskellige typer fejl. Så skal vi udbygge funktionen og lave et par if-sætninger med forskellige fejlmeddelelser. Jeg hopper i brackets, hvor jeg havde sidste fil. De kommentarer, jeg brugte som huskesedler, dem tager jeg væk nu. Gemmer som, den skal hedde 06 areal fejl, og skal ligge i JS Basics. Save. Lad os starte med at teste programmet. Hvis jeg for eksempel skriver 2, okay, og så kommer til at skrive 0, så står der arealet er 0. Har du brug for et nyt areal? Jeg kunne godt tænke mig, at der stod, du skal huske at angive et tal, der er større end 0. Vil du prøve igen? Og at jeg så fik en ny. Jeg skal altså måle, om mit areal er lig med 0, og i så fald skal teksten være en anden. Inde i funktionen kan jeg se, at jeg skal ikke bare returnere arealet. Jeg skal returnere arealet plus en tekst, hvis arealet er lig med 0. Så jeg starter med at lave en variabel til det her areal. Let a er lig med sådan. Hvis a, altså if a er lig med 0, curly brackets, og nu kan jeg lave en return. Return, og så de her accenter. For det skal være en string med en besked. Husk, og for at lave en ny linje, kan jeg så skrive backslash med alt shift slash n. Prøv igen. Resultatet den her gang behøver ikke at være en string, fordi det hele ligger jo inde i den her return string. Så jeg nøjes med at bede om areal, længde, bredde. That's it. Teste. Og nu prøver jeg så at få den fejl. 2, 0. Husk, længde og bredde skal være tal. Prøv igen. Okay. Og så får jeg en ny. Nu har jeg selvfølgelig slettet den besked, der skulle stå, hvis man havde tastet rigtigt. Så den må jeg lige skrive nu. Og der kan jeg bruge en else, fordi nu er fejlen kommet først. Return. Og noget, der lignede den besked, vi havde. Arealet er dollar, curly brackets. Og den her gang hedder variablen a, backslash n, vil al. Så vil jeg teste igen. Dengang vil jeg komme til at indtaste et bogstav. V, Y kom jeg lige til at skrive. Og så står der, arealet er NaN, som betyder not a number. Vil du lave et nyt areal? Egentlig kunne jeg godt tænke mig, at der var en særlig besked, der sagde, husk, det må ikke være bogstaver. Prøv igen. Så jeg skal bruge en ny if-sætning. Jeg kopierer den øverste og paster ind, sådan så der står else if. Nu vi er begyndt på at være systematiske, så skal der være en sekvens, der starter med if, så kan der være lige så mange else if man vil have, og så skal det slutte med else. Så hvis a er lig med 0, skal erstattes med, så hedder det is n a n, altså is not a number. Og så kan man se, at der skal en value ind i en parentes, og det er selvfølgelig a. Hvis a ikke er et tal, så skal der stå fejl. Prøv igen med tal. Gemmer og tester lige igen. Prøver at lave den samme fejl. Så g, u, lige med fejl. Prøv igen med tal. Okay, jeg prøver lige med tal. 6 gange 6 er lige med 36. Alt fint.
okay. Så nu er koden, som den skal være. Hvis I kan få det til at ligne nogenlunde det, der står her, så skulle det være okay. Det var også en hård nyser. Slut med videoerne for i dag. Så tak for nu. Jeg skal lige committe op med den. Og op med den med en push. Så vi fortsætter igen i morgen.